Vi skal her lave et 100% olieskift på en Passat. Og det vi starter med, det er med at pille olierør af, så vi kan koble vores maskine på. Så løber der lidt olie af. Så sætter vi værktøjet på. Så bliver slangerne koblet på maskinen. Så skal der fyldes olie på. Så fylder vi olie på maskinen. Og hernede, der kan vi se, hvor meget olie vi har fyldt på. Så kører vi bilen lidt ned, så vi skal have sat strøm på maskinen. Så er strømmen tilsluttet. Så er vi i gang. Og nu skifter den olie. Og vi kan se, at der er røget. Den har skiftet 2,61 liter, og der er 9 liter tilbage på tanken, hvis man kan se noget på lysstrådsrørene. Og heroppe, der kan vi se i skrueglasset, her det er den rene olie. Og her der er den faktisk meget sort. Og her der kan vi se trykket. Den skifter der med. På retursiden og på fremadsiden. Så står vi lige og holder øje med, hvordan olien den ser ud op i skrueglasset, og se om det er nok med de 12 liter, vi har tænkt os at køre igennem. Hvis ikke det er nok, hvis ikke den er ren, så giver vi den noget mere olie, så vi er 100% sikre på, at al olien er skiftet. Her har vi den rene olie, og her er den beskidte, og jeg ved ikke, om man kan se det på videoen her, men vi kan begynde at ane, at den begynder at blive klar. Så der er ikke langt igen, så er olien renset, eller skiftet. Så får vi så her at vide, at vi har fyldt 12,04 liter på, og der er røget 11,95 liter ud, og den er færdig. Det vi gør nu, det er, at nu tapper vi den brugte olie af, og den kommer vi selvfølgelig op i vores oliebeholder her. Så er vi i gang med at tømme det sorte olie af, og det kan man godt se, den er godt brugt. Og så tømmer vi tanken. Og den kan vi jo så se, at der er olieniveauet. Så er det gamle olie fyldt af, eller tappet af.
maskinen. Og nu skal bilen op, og slangerne skal pilles af. Og så er olieskiftet færdigt. Så bliver koblingerne pillet af. Og der kunne jeg jo se med det blotte øje, at de to, både frem og retur, der var farven på olien helt 100% ens, der kommer ud. Så bliver koblingerne pillet af, og slangerne bliver monteret igen, og så kan bilen komme ud og køre. I stedet mellem 40 og 60.000, så skal vi lave det igen.